alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi Slope. Og se, hvad var det nu din rekord var? Hvad var det nu din rekord var? Okay. What the fuck? Fik jeg ham? What the... Nej, det gjorde jeg ikke. Min er sådan 30. Men et godt tip til når jeg spiller Slope, ikke? Hvad siger du? Så skal man gøre sådan her. Man skal gå op på den her. Nice. Sådan her. Og så bare blive ved med at gå igennem. Det var kun... Igennem. Og hvis I subscribe, så vil det betyde rigtig meget for os. Ikke op? Ikke op, Ossi? Ossi, hvad er det skal derude? I skal subscribe. Og comment, hvad vi skal lave næste gang. Crash out. Oh yeah, boy. Ja, der er ikke flere tilbage. Også det er freaking satisfying bare klare det hele og lade være med at dø. Okay. Jeg er ikke engang på 30. Okay. Jeg er på 29. Og så døde jeg. Altså, det er seriøst. Hvad? Slår du en rekord? Bare se. Bare se, du slog en rekord. Og hvis du vil have noget om baggrunden, så er det bare... Det gør man kanal. Ja. Bare fordi han står vores ven her. Ej, hvor er det dårligt til at ramme den. Så ja. snit fast. Pis os. Okay. Inde i bygningen kan du få mange computere. Fordi jeg er lige blevet snabt den. For jeg døde. Oh ja. Nej, jeg har ikke sat den her. Kom med kommentere, hvad jeg synes om musikken faktisk. Jeg synes, den er medium. Så ja. Der er en kub den her. Ja, jeg skulle til at sige, at der kommer kasser med. Men like, subscribe, og vi ses i næste video.